I bevægelse til den første udgave af Viktor Borggaards mindeløb. En af banens absolut første trænere, som vandt hen ved 500 kuskesejre, manglede vel et par stykker, inden han holdt sin aktive karriere i ro, Viktor Borggaard. En af de sidste sejre, han vandt, det var med hesten Claus Mellergaard. Nu skal vi se, hvem der vinder den første udgave i Viktor Borggaards mindeløb. 2060 meter vinker forud, 6 U2 Tasty, den er udgået. Starten er gået til dagens 6. løb. God start indvendig af 1 Geo, udvendig på den nummer 2 Shallow. Men det er nummer 4 Hyde Park, der prøver mod front. Nummer 4 Hyde Park bliver taget imod med varme servietter indvendig i nummer 1 Geo. 1 Geo udvendig 4 Hyde Park ude i sporene. Også 8 Godstrack og søger position igennem første sving og ned som 3. Som 4. ligger nummer 2 Shallow, som 5. nummer 3 Muscle Crown, der er gået fejlfrit. Geo lykkes at holde 4 Hyde Park ude i første sving, selvom Jan Dalgaard satte hele butikken. Nu tager han op. I ryk på førende nummer 8, godt swagger, her hvor vi er ved at være op ved de første 500 meter, og der er blevet også kørt igennem. Nummer 1, Geo, åbner således på 14-4. Nu kommer Bjørn Jørgensen med råstærke Muscle Crown. Tonsen i tredje. Hyde Park går med. Geo går med indvendigt. Nej, der bliver kørt for hele fædrelandet her i 6. løb. Den kom heller ikke forbi i anden omgang. Hyde Park, der Geo den svarede op. Ind i ryg ligger nummer 8. Godt swagger, så kommer den fortsat frem med urstærke Muscle Crown. Det er den, som Bjørn Jørgensen kører frem til den førende med, og det er ikke sikkert, at han er til pas med det, Kasper K., når han fører med Geo efter 2 forsvar af føringen. Et Geo udvendigt, 3 Muscle Crown går forbi nu her uden at hilse. De første 1.000 meter afviklet, det er de bløde efter 16,0. De sidste 1.000 meter, 3 Muscle Crown får lov til at gå afsted foran den fører for Bjørn Jørgensen, og tempoet er højt. Og han holder tempo, Bjørn Jørgensen, med denne her Muscle Crown nu, velvidende, at den er stærk som få. Anden plads til nummer 1, Geo. Tredje plads til nummer 8, God Swagger. Indvendig nummer 7, Caroline Lund. Hyde Park er femte i øjeblikket. Bagfra kommer 2 Shallow sammen med nummer 5, Hertz. Men de skal frem til Muscle Crown nu her. Og hvem kan det? Nummer 3, Muscle Crown foran, ser drøn godt ud, og Bjørn Jørgensen har kørt hesten fejlfrit. Slår den ikke på en galop, så skal det være en topchance i løbet, som den var gående i sidste start på vinterbørsdagen. Den fører på vej ind i sidste sving, fuld af nummer 1, Geo, der har været ude i 2 tryk undervejs. Det har vi alle sammen set, så over 3, Muscle Crown utroligt tæt på at galopere i fronten her, men Bjørn Jørgensen fik reddet den på mesterlig vis. Nummer 8, God Swagger, kommer fri fra inderbanen. Bagfra kommer nummer 5, Hertz, og den slutter af i sporene nu, Hertz. Vinderne af Aalborg Hoppes Championat, den kommer drønende i sporene. Men ind i opløbet nummer 3, Muscle Crown, i sporene kommer Hertz, så den kommer flyvende nu heroppe igennem opløbet. Spørgsmålet er, om den flyver forbi. Muscle Crown, Hertz. Hertz helt op til Muscle Crown, den prøver at forsvare sig. Hertz udvendig med topfart. Muscle Crown indvendig slår kontra. Hvem vinder løbet? Det tror jeg måske Muscle Crown den gjorde, selvom Hertz så ud til at være på vej forbi en overgang. Så lignede det her Muscle Crown vandt med mindst muligt. Det var en giftig redning, han var ude i her, Bjørn Jørgensen. Den var så tæt på at galopere, som man kunne komme det. Men han fandt guldfingrene frem, Jørgensen, igennem sidste sving. Så kom hertsdrønende. Bjørn Jørgensen så den kom, indvendig kom Geo. Og så måtte han igen ud og mane på Muscle Crown. Hertz lignede en hest, der ville gå forbi. Men den nægtede at give sig indvendig nummer 3, Muscle Crown, og kæmpede storstilet. Spørgsmålet er, om den ikke holder hjem. Det skal der målfoto til at afgøre. På vej ned ad bagerste langside, der så det helt umuligt for konkurrenterne ud for at kunne komme i kap med nummer 3, Muscle Crown, foran. Men så tabte den lige stilen igennem sidste sving, og også et par længder ved den manøvre. Og det kan, prøv lige at se her, der fører den klart blændende, at jeg så tager den stilen her ind igennem sidste sving. Nøj, hvor er den tæt på galop her. Men han får den reddet. Bagfra, der prøver Shallow, der prøver Hertz i sporene. God Swagger går med i angrebet, og det er altså Jeppe Juhls Hertz, som han havde udtalt, der var største chance, der kommer springende op til den førende Muscle Crown, og der udspinder sig en rigtig fin duel i Viktor Borggaards mindeløb de sidste 60-70 meter mod stregen. Her mødes de side by side, Muscle Crown og Hertz.
Muscle Crown kæmper på. Bjørn Jørgensen, han sidder forholdsvis stille, men måler han det ind også? Muligvis. Forløbig vinder af 6. løb er med nummer 3, Muscle Crown, og Bjørn Jørgensen vinder tiden 16,5. Ja, Martin Bjerregaard, han var sendt til Skive i dag med et par heste, Muscle Crown og Shallow. Muscle Crown har nu de sidste par gange, den har startet her i Skive, virkelig vist varen. Og i dag vinder den altså den første udgave af Victor Borgårds mindeløb. Og dermed er Bjørn